Hej alle sammen, Martin Schulz her, og jeg vil vise jer i dag, hvor der er sådan en dejlig dag. Jeg vil vise jer, hvordan I får installeret, eller får sat en Bucket server op, det vil sige en Minecraft server med Bucket. Og det er faktisk meget simpelt, hvis man ikke skal have alt for mange plugins og sådan noget. Og det her det er så del 1, så ja, der viser jeg bare, hvordan I får sat serveren op. Og del 2, der vil jeg vise noget om essentials, som kan lave grupper og sådan noget. Så ja, først skal du have det bucket. Og først og fremmest skal du også lære Minecraft, men det går ud fra, du har. Så derfor klikker her. Gå ind på bucket.org. Klikker på Get Craft Bucket. Og så klikker vi her. Som vi kan se, så står der her til Windows. Eller ja, det kommer an på, hvad du har selvfølgelig. Hvis du har Windows, så klik der. Gå ud fra, vi skal gå linkerne. Så er der Mac. Så den der, nej, det er Linux der, og Mac, ja, men jeg går ud fra, at de fleste har Windows, så ja, så klikker du her for at downloade Craft Bucket, og så går det lige et stykke tid. Jeg kan huske, sidst jeg downloadede det på min bærbar, der gik der ret lang tid, så I skal nok regne med, at deres server er ret brugt lige for tiden, måske. Ja, så jeg vil bare vende tilbage, når den her er færdig med at downloade. Ja, den starter nu. Ja, godt. Som I kan se hernede, så er Craft Bucket færdig med at downloade. Så derfor vil vi gå herud. Og nu skal jeg lige ups, ud på skrivebordet. Eller hvor du end vil have din servermappe. Så kan du højreklikke bare og hen ny og mappe. Så skriver vi, lad os bare skrive, du kan kalde den hvad som helst, det er egentlig meget. Vi skriver bare craft bucket. Åh, jeg har da en mappe, der hedder det. Ja, så bare bucket. Sådan der. Så går vi derind, og så trækker vi vores fil ind i den mappe. Så har vi den der. Og så hvis nu vi går herind igen, så kan vi se her. Det skulle gerne være den her, ja. Så skal du skrive den her ind. Jeg skal lige sige med det samme, hvis du kører til Java 7, så skal det være den her. Hvis du ikke ved, hvad for en Java-version du har, eller hvis nu det her slet ikke virker, så kan jeg lige sige med det samme her. Hvis nu der skulle ske nogle problemer, så kan du gå ind her, skrive cmd, enter, og så kan du skrive, hvis jeg husker det rigtigt, Java-version. Ja, sådan der. Hvis så her kan du se, om du har Java. Og hvis den så siger Java version bla bla bla, så har du det. Og hvis du ikke har det, så kan du bare gå ind på Javas hjemmeside og downloade det. Hvis jeg husker det, så vil jeg lave et link til det i beskrivelsen. Så ja. Nu vi har det her, kopierer ind her, så skal vi ind og åbne notesblok. Så kopierer vi det bare derind. Vi skal huske, det her stykke, det skal ændres til det, der står her. Så det kopierer vi bare lige ind der. Sådan der. Let nok. Så gemmer vi. Gem som. Skal vi huske at klikke, for ellers dur det ikke ordentligt. Gå ind og finder vores bucket mappe ting. Vi kalder den run. Eller hvad du end vil kalde den. Du kan også bare kalde den for kage, hvis du vil det. Det er egentlig ret lige meget ligegyldigt. Så skal du huske at klikke på alle filer. Og så husk at skrive .bat bagefter. Ellers vil det ikke virke. Så er den fil. Så dobbeltklikker du bare på den. Så kommer den her. Nu skal vi lige huske at tillade adgang, når de her kommer op. For ellers så vil der være lidt problemer muligvis. Så går den i gang med det her. Hvor vi bare lige skal vente lidt tid, så det plejer ikke at tage alt for lang tid. Det er afhængig af, hvor hurtigt din computer er. Og sådan. Så har den sat en server op, som man kan spille på nu, hvis man vil det. Men der er bare lige lidt få ting, vi mere skal gøre, før andre kan join den. Godt, så vi lukker bare serveren igen. Så går vi ind på den her, der hedder server. Den her serverfil her, server.properties. Hvis du ikke er sikker på, hvad det er, om det er den rigtige fil, du klikker på, så kan du altså kigge herover, hvor der står properties fil. Eller så kan du klikke her, hvor der står properties fil her. Nu fik jeg en sms. Det må vi bare lige undlader at kigge på. Og så double, ja, double klikker du bare ind på. Og så kan I se, at jeg har
Notepad++ til det. Det er fordi, jeg synes, det er lidt, giver sådan lidt bedre overskud. Men du kan bare bruge Notesblock, som vi også brugte lige før. Hvad gør du herinde? Der kan du sætte din server op. Jeg kan lige gå igennem alt det hele her. Allow Nether. Det gør sådan, om du gerne vil have Nether med i det, sådan at man kan gå i The Nether. Den står på True nu. Og verdennavn, det er bare, hvad din verden skal hedde. Det er der ingen, der kan se. Det er bare, I kan se, her har vi verden. Så hvis vi kalder den anden, så laver den bare nogle nye mapper med en ny verden. Nu skal vi se. Jeg har aldrig fundet ud af, hvad det betyder, eller det der, men det gør, det har aldrig gjort noget ved mig i hvert fald. Og porten, den skal du for det meste bare lade være. Men hvis du ændrer på porten, så skal du... Ja, port, det er noget, vi kommer til senere i hvert fald. Og lad os se. Bum, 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 bum. Server IP, der skal du skrive din lokal IP. Og hvordan finder du den? Det vil jeg gå ind i CMD her igen. Så skriver du IP con, config. Og så har vi den lige her. IPv4 adresse. Og så skal jeg bare skrive den ind. Ja. Skriv lige. Og hvad var det så det sidste? Okay. 167. Ups. Sådan der. Så kan du se max build height. Det er hvor højt man kan bygge. Om der skal spawne NPC'er, det vil sige de der små mennesker, der går rundt i de der små byer. Whitelist har aldrig fundet hvad til, men det er egentlig også lidt lige meget. Og der skal spawne dyr. Om det skal være online mode, det skal selvfølgelig være til. PvP, det kan jeg godt lide at slå fra, fordi at, PvP det betyder player versus player. Og det gør, at man kan slå på hinanden. Og jeg skal lige sige med sammen, at hvis vi går hen. Hvis det skal være, altså, ja, det skal være, det hedder true, og nej, det hedder false. Så det vil sige, hvis det skal være noget, der skal ske, så er det true, og hvis noget, der ikke skal ske, så er det false. Ligesom hvis nu, at du gerne vil have, at der skal spawne monster, så skal det være true, og hvis der ikke skal spawnes monster, så hedder det false. Så nu er vi igennem det. Difficulty, der kan du bare se, det hvor sværhedsgrad det skal være. Game mode, der afhængig af, om du skriver 0 eller 1 eller 2, skal jeg mene. Så jeg ved ikke, om 2 er lavet endnu, men så kan du ændre på, om det skal være creative eller survival. Og muligvis hardcore, men jeg ved ikke, om det er. Jeg tror det ikke, men ja, det er du nok. Så her, max players, den vil jeg foreslå her på 10 eller mindre. Fordi at hvis du har den på 20, og der kommer 20 ind på din server, så skal du nok regne med, at der kommer virkelig meget lag. Så have den på 10 eller mindre, vil jeg foreslå. Og jeg skal sige, at jeg har 100 megabit internet, så mit internet er ret hurtigt. Spawn monsters, det siger sig selv. Om den skal spawn monsters, den har bare på true. Generate structures, det er, om den skal generere, hvad det nu hedder, byer. Og jeg går også ud fra, at det er dungeons. Og view distance, jeg skulle mene, det er... Det plejer at have noget andet, men nu hedder det jo bare view distance af en eller anden grund. Det gør sådan, at man skal være 5 blokke, nej, 10 blokke væk fra spawn point for at kunne bygge. Så hvis man skal gå 5, så skal man gå 5 blokke væk for at kunne bygge. Men det er meget god idé at have det her på, så der ikke er nogen, der totalt raper de der spawn point, eller du skal kalde det. Og MOTD, hvilket står for Message of the Day, det er bare sådan en lille besked, der kommer, hvis nu man har sat sin server på... Hvad det hedder, på sin liste, så kommer der sådan en, så kan du bare skrive, server of lol, sådan, bare for at skrive et eller andet. Så gemmer du, Ctrl S, for at gemme, og så går du bare ud af den, så er det set op, og hvad gør du så? Du går ind på din, vi skal lige finde CMD frem igen, skriver IP, IP config, og så kan du se, standard gateway, det er den, du skal skrive nu. Den har jeg lige her, I kan se her. Så skriver jeg den. Ups, forkert. Og så er jeg herinde. Og I kan så se, at min router, det er en D-link. Fordi nu er vi inde på min router. Så skal vi lige logge ind. Sådan, og jeg skal lige sige med sammen. Hvis du ikke ved, hvad din kode er, så kan du enten spørge en af dine forældre, hvis du ikke... Hvis du bor hjemme selvfølgelig, og ellers så er det næsten altid ingenting, eller admin, eller administrator. Og username, det er næsten altid admin, eller administrator. Så logger vi ind.
Så er vi herinde. Jeg skal lige sige med det samme, alle routers er ikke ens. Men du skal bare rulle lidt rundt, indtil du finder frem til et sted, der handler om port forwarding. Jeg går lige ind på det nu. Det skulle gerne ligne noget nær han er det her. Nu er der en hel masse porte åbne her. Det går vi. Okay. Lidt længere ned. Se, det skulle gerne ligne noget ligesom det, jeg har herfra og herned til det her stykke. Så når du er herinde, det du gør, det er, at du skriver. Nej, faktisk for at hjælpe dig endnu mere, så kan du gå ind på portforward.com. Det er sådan meget smart hjemmeside, synes jeg selv. Fordi der kan du se, hvad det er for nogle porte, du skal få til at frem. Og nu tænker du måske, hvad er det, han snakker om? Porten, det er den der, jeg snakkede om senere, ind i server.properties-filen. Det er den her. Og det er sådan, jeg fik det forklaret på et tidspunkt. Ja, jeg er ikke så god til at forklare det her, men det er sådan, hvis nu er det, der er en, der skal connecte til din server, så er der flere millioner døre, kan vi sige. Og så hvis den ikke ved, hvad for en den skal tage, så kan den ikke komme ind på din server. Men så hvis du portforwarder, som det hedder, så ved den lige præcis, hvad for en dør den skal tage, og så tager den, og så er den ind på din server. Jeg ved ikke, hvor godt det var forklaret, men jeg håber, det var godt nok. Så hen på portforward, der søger vi bare Minecraft. Og så okay. Jeg ved ikke, hvor det virkede. Vi går bare ind på portlist. Det er fordi, jeg har ikke brugt den, siden de har opdateret den. Men så kan du gå ind på portlist i hvert fald. Så kan du finde Minecraft herinde. Minecraft. Der. Minecraft. Server. Og så skal du finde din port. Det er ikke port, jeg mener din router. Og du kan jo se herinde. For eksempel herinde, der kan jeg se, at mine er en D-link. Så går jeg ind her. D. Og så har vi D-link her. Og klikker der. Og så skal jeg finde, hvilken version det er. Jeg har DIR 635. Jeg skal finde den. DIR 635. Og så skal du bare gå ned i bunden. Eller faktisk er det meget smart her også, fordi der viser den også, hvordan du kommer ind og kan portforwarde det. Men så skal du bare gå ned i bunden. Og så står det så simpelt her. Så kan du bare kopiere dem herind. Og der og der. Det er fordi, der skulle stå de begge to på samme to, som, til, på de begge to, som du kan se her. Og så kan du bare kalde den hvad som helst du vil. Du kan kalde den. Jeg skal bare kalde den Trololo. Bare for sjov. Så her, der skal du skrive din IP-adresse. Og det skal være din IPv4. Det vil sige den der. Og nogle routers kan gøre sådan her, at man kan klikke her, og så kan man vælge den ind her. Det er den der. Men ellers så kan du bare skrive den manuelt også. Det er også fint nok. Så klikker du der for at aktivere den. Og så så klikker du Save Settings. Og så siger den, at min laver en fejl. Det er fordi, at jeg har en Microsoft oppe i forvejen. Den slår jeg bare lige fra. Sådan. Save Settings. Og så burde din Microsoft faktisk virke nu. Lad os lige teste det. Ved at vi klikker på Run. Så starter den serveren op. Fik lige starte Minecraft op. Ups. Og der er Minecraft. Kør. Og vi venter. På den stadig så op her. I kan se. Preparing spawn area. Og log in. Så er serveren startet op, som I kan se. Der står done. Så ja, den er startet op. Går ind på multiplayer. Så skriver vi, eller klikker på direct connect. Hvis det er din egen server, så kan du altid logge ind på din IPv4 adresse. Og jeg vil sige, hvis det er din egen server, så vil jeg foreslå, at du selv gør det. Fordi det vil give mindre lag for dig. Men ellers, så skal alle andre connecte på din ekstern IP. Og din ekstern IP kan du finde ved at gå ind på whatismyip.org eller com eller whatever. Der findes så mange af dem. Men her, der er min eksterne IP. Den skal så... det er godt nok ikke til at markere det her. Den skal så på den der. Det kan jeg ikke finde ud af. Grimt. Men den skriver vi så bare ind manuelt. Kan vi også bare sådan der. Og sådan der. Sådan der. Sådan der. Og så skriver vi porten. Og porten, husk at porten, det er den der. Og den, du har port forwardet.
de her to, altså den der port forwarder og den der, det skal huske at være, det skal være det samme. Så kræver join server, og så er vi inde på serveren. Og vi kan skrive, hvad vi vil. Bare for sjov. Så ja, det er sådan, du får en server op. Meget simpelt. Og jeg kunne egentlig godt stoppe nu, men altså du kan få din server op nu. Og ja, det er jo egentlig bare det, så du kan spille nu, men jeg vil lige sige en lille ting mere. Det er commands. Det synes jeg er ret dejligt med. Fail. Sådan der, sorry. Ja, den fejler, og det er lige meget. du kan se, hvis nu du går ind på din... Det er da egentlig mærkeligt. Nå. Hvis nu du går herind, du kan se, at der står lidt stats om mig. Du kan se, at jeg er happyguy.dk, bla bla bla, logged in, bla bla bla, og så skriver jeg, og så står der, jeg logget af. Det er meget dejligt. Så kan du gå ind her, klikke, skrive spørgsmålstegn, og så kommer der en hel masse commands her. En ting, du kan gøre, det er, at du kan skrive op. Nå, forresten, jeg skal lige sige, at når du er inde i konsollen her, eller inde i din, ja, console hedder det jo egentlig, men, eller terminal, så skal du ikke skrive skråstreg for at skrive commands. Alt, du skriver herinde, er commands. Så du kan skrive op, happyguy.dk, så har jeg lige oppet mig selv. Du kan også skrive de op, goddammit, og så de opper du dig selv, det vil sige, at du ikke er op mere. Du kan også skrive say, og så kan du skrive lal. Så gør det sådan, at du snakker, sådan at alle på serveren kan se det. Så står der server lal, når man går derind. Åbenbart fordi jeg skrev lal, jeg ved ikke hvorfor jeg skrev lal. Ellers så kan du bare selv tjekke commandsen igennem. Du har også noget som ban og kick og kill og jeg ved ikke hvad. Men du kan selvfølgelig bare tjekke det hele igennem. Og ja, så er det jo egentlig det. Så tak fordi I så den her tutorial. Jeg håber at I forstod det jeg sagde. Ja, det var måske lidt forvirrende, det ved jeg ikke. Men ja, bare tak fordi I så det, og så håber jeg I kunne lide den, og I har det godt. Og så ellers så ses vi nok i min næste tutorial, hvor jeg viser lidt om Essentials, som er ret godt, synes jeg selv. Så ja, vi ses senere.